Da jeg sidste dag gik forbi Højesteret, der så jeg det her skilt. Og jeg tænkte, det bliver jeg simpelthen nødt til at deltage i. Jeg kunne da super godt tænke mig en rundvisning i Højesteret. Jeg har aldrig nogensinde været der. Og Højesteret har jo den her særlige plads i det danske retssystem. Det er det sidste sted i det danske retssystem, hvor man kan få afgjort sin sag. Og det er ikke engang sikkert, at man kan få sin sag prøvet ved Højesteret, fordi man skal søge Procesbevillingsnævnet om at få lov til at indbringe sin sag. Jeg har som sagt aldrig været inde i Højesteret, derfor så glæder jeg mig rigtig meget til den her rundvisning, som jeg skal på lige om lidt, og jeg håber, at jeg kan få lov til at vise jer, hvordan det ser ud inde i Højesteret. Normalt så må man ikke filme i retten, men jeg vil da gøre et forsøg på at få lov. Og lov, det fik jeg. Vi startede inde i første ud af 2 retssale. Det er også den, der er mest kendt. Det er den, der fremgår inde på domstol.dk, hvis man klikker på Højesteret. Retssalen er utrolig smukt indrettet med flotte udskæringer både på væggene og i loftet. Her der har de lagt de forskellige kapper frem, som dommerne bruger ved forskellige lejligheder. Vi ilede videre til frokoststuen, som er en lidt anden kaliber end den, jeg sidder og spiser min madpakke ved. Her der har vi voteringsværelset. Det er altså her, hvor dommerne de voterer om, hvad udfaldet af dommen skal være. Vi hoppede videre til advokatværelserne, som også ser en del anderledes ud og er noget flottere end dem, som man finder ved byretten. Vi kommer også forbi den anden retssal, hvorefter vi sluttede af i kælderen, eller det der hed stallene, som i dag er indrettet til bibliotek. Det var så Højesteret. Jeg var faktisk overrasket over, at jeg fik lov til at filme derinde. Jeg har også fået lov til at må bruge optagelserne. For mig var det en helt særlig og rigtig god rundvisning. Der var et par rigtig dygtige studentermedhjælpere, altså jurastuderende, som fulgte os rundt og fortalte om de forskellige lokaler. Så det var simpelthen så fint. Har du nogensinde været i Højesteret, og hvad synes du om lokalerne? Er de ikke sindssygt flotte? Prøv lige at smide en kommentar og fortæl, hvad du synes om den her retsbygning.